NATO skal arbejde tættere sammen med EU, og i det hele taget skal NATO ikke være bange for at søge nye samarbejdspartnere. Det siger NATO's generalsekretær Anders Fogh Rasmussen til Berlingske Tidende her i dag, inden han på tirsdag kommer på officielt besøg i Danmark. NATO skal have et nyt strategikoncept til november. Og det er Anders Fogh Rasmussen, der skal stå for udarbejdelsen af det nye koncept. NATO's commitment to Afghanistan. Meget er ændret siden NATO kom til, som Vestens bolværk mod Sovjetunionen og Warszawa-pakten. Det store indsatsområde i dag hedder Afghanistan. Vi er opmærksom på den. Her er 120.000 ISAF-soldater indsat, med amerikanerne og britterne som dem, der trækker det store læs. Men Anders Fogh Rasmussen siger i dag til Berlingske Tidende, at han gerne ser et mere fleksibelt NATO, der skal have et mere smidigt og effektivt samarbejde med blandt andet EU. Der er ganske enkelt penge at spare. Men Fogh Rasmussen vil også have et tættere samarbejde med den gamle fjende Rusland. We are faced with the same risks of terrorism. Men her støder han på massiv modstand hos de nye NATO-lande fra Østblokken, der har en lang og dyb skepsis over for Ruslands intentioner. Tidligere forsvarschef Jesper Helsø mener derimod, at forretningen NATO skal konsolidere sig internt og ikke kigge så meget mod Rusland. Helsø mener nemlig, at NATO allerede nu har en udstrækning, der kan være vanskelig at håndtere. Og så er der også andre, der mener, at NATO skal lægge mere vægt på forsvaret af egne territorier og ikke spektakulære aktioner som krigen i Afghanistan. Men som senioranalytiker Carsten Møller siger, det kan være, at erfaringerne fra Afghanistan gør, at lysten til nye NATO-eventyr er til at overse. Anders Fogh Rasmussen kommer til Danmark på tirsdag. Og så skal jeg byde velkommen til Sten Rønning, der er med os fra Odense. Du forsker netop i NATO og fælles udenrigspolitik i EU. Du fortalte mig tidligere på dagen, at alle generalsekretærer siden murens fald faktisk har været interesseret i at få NATO og EU til at arbejde tættere sammen. Hvorfor? Det har de her to årsager. For det første giver det simpelthen bare mening, at de europæiske lande, som både er i EU og NATO, det er det samme land, vi snakker om, de har kun hver især én værktøjskasse at gøre godt med, når de skal lave udenrigspolitik. Og hvis de sidder og skændes om det skal være NATO eller EU, som skal stå for det, så kan de ikke komme i gang, og så kan de ikke bruge deres værktøjskasse. Så det er en ganske enkelt funktionel årsag. Så er der også en anden årsag, og det er, at USA i stigende grad siden slutningen på den kolde krig er gået bevæget sig uden for Europa for at håndtere problemer der. Og skal man have en transatlantisk alliance som NATO til at fungere, så skal man have de europæiske lande til at arbejde med USA i nogle helt nye områder. Og det skal de være villige til. Og det kræver, at de ikke har bekymringer på bagsmækken hjemme i Europa, men at de ligesom har det ordnet og kan tage med USA ud. Og det er også det, Anders Fogh Rasmussen nu er i gang med at rydde op i, kan man sige. Men prøv at give mig nogle helt konkrete eksempler på, hvad man kan opnå ved et stærkere samarbejde, altså for eksempel i Afghanistan. Jamen, så i Afghanistan har EU en stor civil genopbygningskompetence med at gå ind og rådgive de afghanske ministerier og genopbygge den afghanske regeringskapacitet. Lige nu er EU ved at uddanne politistyrker og opbygge hele politiinstitutionen. Det kunne man se meget mere af. Det har man også set i Bosnien, hvor NATO stod for noget af den hårde sikkerhed, her er vi tilbage med Dayton-aftalen i 95, og gradvist overlod mere og mere ansvar til EU, som nu er i Bosnien med NATO i baggrund til at hjælpe dem, hvis der sker noget. Så man kan sige, at i praksis så kunne EU tage, hvad skal jeg sige, nogle af de mere civile opgaver, og amerikanerne kunne tage sig af noget af det mere hårde militære. Men er det her også udtryk for, at amerikanerne gerne vil have EU-lande til at bidrage noget mere til missionerne generelt? Det er helt klart, at USA er meget ivrig efter at få EU til at byde ind med de kapaciteter, civile genopbygningskapaciteter, EU kan levere i krisestyringssituationer, om det er i Afghanistan eller i Somalien eller, hvem ved, i morgen, Yemen. Der vil man gerne vide på forhånd, hvad er det, de kan levere, og man vil gerne have, at landene allerede nu tager stilling til, når branden kommer, hvad er det så, vi skal gøre. Men den villighed til at gøre sig klar har været meget bundet ind i de politiske konflikter, der hedder, skal EU være større og stærkere end NATO, eller skal NATO ligesom ligge over EU? Og den konflikt må man ligesom afklare for at komme til evnen til at håndtere konflikter. Ja, det du nævner, det er så netop en af de problemer, der er, som jeg nævnte indledningsvis, så
Anders Fogh Rasmussen jo ikke den første, der har rejst rundt med det her ønske. Hvorfor er det så svært at få de her dimensioner til at arbejde sammen og få det ønskede samarbejde? Ja, altså den klassiske, det er det fransk-amerikanske forhold, hvor Frankrig satser pengene på EU og USA og Storbritannien på NATO, og så skal de blive enige om, hvordan forholder det sig. Frankrig er meget bekymret for, at det, der sker i Afghanistan, betyder, at de store beslutninger ligger i NATO, EU kommer ind bagefter og hjælper til, og så bliver EU til en form for værktøjskasse for NATO. Det vil Frankrig ikke. Men vi må så sige, at vi under Sarkozy, præsident Sarkozy, har set en stor fransk bevægelse, hvor de accepterer, at vi skal være positive på NATO for at få mere EU. Så den konflikt er ved at ændre sig. Så er der en anden klassisk konflikt, som er den tyrkisk-græske konflikt, og som krystalliserer sig på Cypern. Og Tyrkiet, som er med i NATO, men ikke i EU, bruger NATO-forholdet til at blokere NATO-EU-relationer for at styrke sin egen forhandlingsposition over for EU. Og det er enormt, enormt skadeligt for de to organisationer. Men altså, Cypern-konflikten har jo stået på i mange år. Hvis det er en forudsætning for at få et stærkere samarbejde, så har det jo meget lange udsigter, hvis den skal være totalt løst inden, og man skal have et godt forhold mellem Tyrkiet og Grækenland. Det kan være rigtigt nok. Altså, man kan lægge mere pres på dem. Man kan prøve at isolere konflikten, finde et spor, den kan køre af med nogle udsigter til, at det kan blive løst, ved at de så samtidig lærer NATO-EU-forhold køre af nogle andre spor, så det kan komme videre. Det er den tankegang, man skal hen i, altså at man sætter nogle processer i gang, som løsner op. Kort her til sidst, Sten Rønning. Tror du, det vil lykkes, Anders Fogh, at nå nogen vejen det her, med det her? Det lyder som om, det er utrolig små skridt, man arbejder med. Jeg er skeptisk på den tyrkisk-græske konflikt. Jeg er forhåbningsfuld på den fransk-amerikanske konto. Og så mener jeg, at han faktisk gør det rigtig godt med Ruslands forholdet. Der tror jeg nok, han skal nå et godt stykke. Tak skal du have. Tak for din vurdering. Selv tak.